Mit bedste bud er Kim Milton. Kim Vilfort? Nej, Kim Milton. Nå, Milton, ja. Det er tid til at få svisken på disken, gutter. Mikkel Bo, Vilfort Følsgaard og Esben Faxe Smed. I er nu med i Godmorgen P3's ekstremt store og euforiske EM92-quiz. Første spørgsmål er til dig, Mikkel. Hvem Saxe sparkede heroisk en bold væk fra stregen i finalen mod Tyskland? Det ved jeg. Kent Nielsen. Det er korrekt. Esben, dit første spørgsmål. Hvilken farve havde skjorterne, som de danske spillere havde på, da de rullede igennem Københavns gader og blev hyldet? Altså, det er der forskellige meninger om. Jeg vil sige, de var sådan grønlige jo, ikke? Altså grimme grønne. Grimme grønne. Jeg vil godt udtage den. De var jo grønne. Den står 1-1. Og Mikkel, dit andet spørgsmål. Laurent Blanc, Dennis Bergkamp og Marco van Basten, de spillede sig alle ind på turneringshold i 92. Det blev kåret lige efter finalen. Men hvilke danskere kom med på turneringens hold? Dem alle sammen. Jeg driller. Det tror jeg, Brian Laudrup gjorde, fordi han blev turneringsspiller. Ja, så der tager to. Så tager jeg Peter. Peter Smeichel. Peter. Og det er da rigtigt. Ja. Fuldstændig rigtigt. Er der rigtigt. Flere? Nej, det var, det var de to. Godt. Han burde. Ja. Esben, dit spørgsmål nummer to. Han skulle senere vise sig at få en stor karriere som dommer, men i 92, der var han stadig ung og grøn. Hvad hed den eneste danske fjerdommer i slutrunden i Sverige? Hvorfor får jeg sådan et spørgsmål? Nå ja, du rækker hånden op, som om du ved, men du ved det ikke. Må jeg ringe til en ven? Du kan ringe til Mikkel. Mikkel? Ja. Jeg ringer lige op. Okay. Hej Esben. Hej Mikkel. Hej. Jeg har fået et spørgsmål her. Lytter du til... Ja, så jeg hører det. Jeg tror, det er... altså, mit bedste bud er Kim Milton. Kim Vilfort? Nej, Kim Milton. Nå, Milton. Ja. Og Kim Milton er rigtigt. Kim Vilfort. Okay. Mikkel. Ja. Kim Vilfort, han satte det sidste søm i den preussiske kiste, men hvornår i kampen scorede Kim Vilfort matchvinder målet i finalen mod Tyskland? Jeg vil godt give dig en buffer på sådan 5 minutter plus minus. Okay. Jamen, så siger jeg fra omkring det 80'ens 20. minut. 79'ens 20. Ramt! Ja! 3 point. Så Esben. Alle store events har et slogan. Nogle er bedre end andre. Hvilket slogan havde slutrunden i 1992? Nå. Hva? Ja. I hvert fald ikke, vi vinder i Mexico, så... Snus er godt. Så må det være sådan noget... Tjena. Tjena, tjena. Jeg tager 2 år. Det rigtige svar er desværre ikke det, du siger. Nå. Small is beautiful. Okay. But yes. Ja. Så vi har fundet en vinder. Nej! I vores store. Godmorgen på 3. 1992 quiz. Mikkel Bo Følsgaard. Hvad kommer der der? En præmie? Nej. Rigtigt. Hudli hud. Jeg får en Godmorgen på 3 fodbold landsholdstrøjeagtig rød og hvid. Den er ret flot. Tak. I